nu. Hej. Hej. Så kan du lige sige, hvad vi skal. Vi skal lige over i stallen, fordi jeg skal måske begynde lige at vaske min boks af, så den er klar til vinteren. Hvad skal du, Stine? Jamen, jeg skal lige bruge bokse, inden at jeg skal ud og give undervisning. Ja, det er også dejligt, så stallen er næsten klar til i aften. Ja, og så havde vi lidt snakket om, om vi skulle begynde at vaske ned her. Altså kalke vægge og vaske støv af, fordi I kan se, Ida, hun har gjort det over i sin, selvom at der er lidt lort på væggene. Men sådan så, at det ligesom var hele stallen, der blev lavet. Jeg kan lige prøve at vise jer det herover også. I spottens boks, der er blevet vasket ned. Det kan man, der kan man godt se forskellen. Synes du det, mor? Jo, man kan godt se. Ja. Det bliver rigtig pænt, men det er så løbet lidt ned ad her. Hvad skal vi herovre? Ja, det er derfor, vi lige skal have ordnet. Men det tager jo lige lidt tid, fordi vi skal have alt altså underlaget her ud fra boksene, før vi kan begynde at lege med vand og sådan noget. Så er vi på vej ud og skal give undervisning. Det er lige lidt sent, jeg kommer afsted, og jeg kunne ikke engang nå at lave boksene, fordi mor hun var gået i gang. Så, men det må jeg så gøre, når jeg kommer hjem igen. Yes. Så er jeg på vej hjem igen en times tid senere. Og nu tænker jeg, at jeg skal hjem og lukke bokse og have styr på det. Nu skal det bare tørre. Ja, det er sgu blevet godt. Ja, hvad skal du have i dag? Jeg er hos Frik. Så er boksen done. Nu skal jeg bare lige ud med det her. Og så begynder jeg at vaske af i boksen. Så den kan ligne Max lidt. Nå, nu er jeg på vej ud til Frik. Jeg har lige min strækvogn med her. Og vi skal bare ud og først lave en lille smule jordarbejde. Og så tænker jeg, at vi skridter en tur. Så det bliver mega hyggeligt. Klokken den er 2, og jeg er mega sulten, så jeg vil gå ind og få noget frokost. Og så tror jeg, at vi skal ud og lave lidt med Riva, fordi hendes nye ejer, de kommer i morgen og skal ikke prøve hende, men have lidt undervisning på hende. Så hun skal lige have brændt lidt energi af til der, tænker jeg, så hun ikke er sprængfyldt energi. Oh my god, hvor er det varmt. Nu skal vi ud og kalke. I forstår ikke, hvor varmt det er lige nu. Jeg skal lige have hestene væk fra græs, fordi jeg har faktisk lige glemt det, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det går vi lige ud og gør først. Første på holdet er lige Riva. Hun låner Frik skrime, fordi at det var den første og den bedste. Så er der kalket. Det ser ikke så vidt ud lige nu, fordi det skal lige bruge et par timer på at tørre. Men det bliver super godt. Jeg skal nok vise jer det, når det er tørt. Nå, klokken er blevet 3, og de har fået hø. De får 2 steder, både herover og herover. Så det er ikke fordi, at de skal stå lige op ad hinanden. Hej igen. Klokken den er 5 lige om lidt. Og jeg går ud og gør boksen helt klar, så de er klar til at komme ind. Og så laver jeg lige et eller andet med Riva. Jeg tænker, at vi måske rider bare en halv times tid, fordi hun har lidt vokseværk lige i øjeblikket, så hun kan ikke
holde til for meget, uden at hun begynder at låse i knæene, så vi holder det bare sådan mega stille og roligt, og har gået ture og hygget og sådan noget. Så det er planen. Yummy! The baby is ready. Hun er en så sød pige, når vi står og sadler op. Hun står bare præcis det samme sted, som jeg satte hende til at starte med. Off we go. Jeg tænker, at siger jeg meget, jeg tænker, når jeg laver de her vlogs, egentlig. Det tror jeg lidt, jeg gør. Nå, men vi tager i hvert fald ud og skridter varm i de her 10 minutter, og så går vi ind på banen og hygger lidt. Og så tager vi den bare derfra. Alrighty, let's go, Remy! Det var den ridetur, vi er ved at skridte af. River, hun går bare og hygger. Du skal ikke rulle, min ven. Det gik super godt, synes jeg. Hun havde mega god energi, så det var fedt. Og det var bare altså, seriøst 10 minutter, vi red. Men hun var så god og fed energi. Og så nogenlunde styrer bare i cardioen stadig. Det er mega lang tid siden, vi har trænet det. Så ja, nu kan I lige få lov til at se på River, der lige skridter sig selv lidt af, mens jeg snakker. Eller skal hun til at rulle? Det er altid det store spørgsmål. Klokken den er jo næsten 6 om aftenen nu, og det er mega varmt stadig. Jeg tror, det har været 26 grader i dag. Det er så heldigvis lidt overskyet nu, så det hjælper noget på det. Ja, det gør det. Cutie. Vi ser lige badebassinet an. Jeg tror ikke, hun synes, det er meget, altså sådan, helt vildt exciting. Eller hvad? Så blev der rullet. Jeg står stadig med hovedtøjet. Jeg kan så heller ikke finde ud af at lave pasta uden det koger over. Jeg tror, det er 4 gange siden, jeg har lavet pasta uden det kogt over. Så. Nå. Hvis I kender mig, så ved I, at jeg altid glemmer at lave outros, eller hvad det hedder. Så det gør jeg nu. Det var min dag i går, og jeg håber, I kunne lide den. Jeg glemte selvfølgelig at tage med, at vi sætter heste ind om aftenen klokken 7:30-8 og kommer ind ved 8:30-9-tiden. Men altså udover det, så ligner det faktisk ret godt en normal dag i mit liv, i hvert fald om sommeren. Så jeg håber, I kunne lide den. Tak fordi I gad se med. Hej.